Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en Beautiful skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Nej, jeg vil ikke ind i tradinghoppen. Hvad foregår der? Det er åbenbart blevet sådan, at de har tilføjet en ny cutscene, når man når level 75. Og hvis du er kommet forbi level 75, så er det bare ærgerligt. Så får du den bare med det samme, når du kommer ind. Nå, og her står jeg i nytårsoutfit. Det er altså ikke det, vi skal lave i dag. Jeg er tilbage lige om et øjeblik. Men hallojs alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Royal High. I dag, der er vi på Sunset Island, fordi det er mega længe siden, jeg har lavet skønhedskonkurrencer på Sunset Island. Og jeg har klædt mig ud som en engel i dag, men det var egentlig bare, fordi jeg tænkte, jeg skulle have et fint neutralt outfit at starte på. Men dagens første tema, det er min yndlingsfarve. Og så skal jeg da i hvert fald lige love jer, at jeg ikke har besluttet mig for, hvad min yndlingsfarve i dag er. Hvordan skal jeg finde ud af det? Jeg tror måske en slags turkis i dag også, ja. Jeg plejer oftest at sige, at min yndlingsfarve er turkis. Så det er måske det, jeg skal gå efter. Men hvad for et outfit skal vi have på? Skal vi prøve den nye kjole her? Den har jeg jo ikke rigtig prøvet endnu. Og så skal vi se, om vi kan finde et eller andet fint turkis mønster måske. Fordi det er lidt kedeligt altid bare at tage de simple farver. Det kunne være lidt fedt, hvis vi kunne lave sådan lidt et flot print eller noget. Vi skal ikke have alt det der med snifnuk. Det er ikke vinter mere. Eller jo, det er det faktisk. Men det er ikke jul mere. Og jeg vil gerne se lidt fremad. Jeg vil gerne se lidt fremad på foråret, ikke? Det er lækkert. Den næste årstid, man kommer til, det er altid den mest nice. Den niceste. Og lige nu, så har jeg bare her meget lyst til forår. Eller det vil sige, i virkeligheden, så har jeg nok mest lyst til sommer, ikke? Men er der altid sådan en snifnuk på den her? Ej, det kan jeg jo ikke bruge. Kan vi fjerne snifnuk? Ej. Hvis jeg vidste, der altid var snifnuk på den her nederdel, så havde man med købt noget andet. Det er jeg ikke så glad for. Lad os lige få den væk. Det kan vi kigge på senere, hvor vi har mere tid. Jamen, så lad os prøve den her julenederdel med julestjerner på. Ja, okay. Dem kan vi også tage af, men nu prøver vi den her. Vi skal finde noget turkis, ikke? Så scroller jeg bare lige 100 år igen. Men altså, hvad der skete siden sidste gang, jeg spillede Royal High? Spiller folk stadig Royal High? Hvis du stadig spiller Royal High en gang imellem, så skriv det da lige som kommentar. Det kunne være nice. Ej, det der print, det er flot, føler jeg. Eller det der. Jeg tror, vi går med det her. Det kunne jeg godt tænke mig i dag. Og det der omslag, der er på, enten skal det bare være hvidt, eller skal det være samme farve. Jeg tænker, vi går med, eller måske sådan en her. Ja, sådan en der, det kunne vi godt. Vi skal også have nogle ben på, fordi ellers så har jeg forfærdeligt korte ben. Men har jeg ikke andre ben end dem her? Jeg føler, jeg plejer at have flere, men samtidig kan jeg ikke se, hvad for nogen, der skulle mangle. Hvad for nogen skal vi have på i dag? Skal det være dem her? Det kunne jeg godt overveje. Men hvis vi skal helt ned til det der samme print igen, så er der bare langt. Det er mega langt. Der. Den farve sko kunne vi godt have på, og så kunne resten være hvidt. Ej, er det ikke det der? Måske turkis. Bare simpel turkis farve. Og så lidt sådan en lidt beige. Jeg ved ikke, beige, det var mærkeligt. Den skal også være turkis. Sådan der, så har vi en nederdeling. Vi er godt kørende, vi har 5 minutter tilbage. Hold da op, det tager lang tid, det der med at vælge en nederdel. Og det her, det kommer også til lang tid, fordi nu har det jo været jul, og det vil sige, at jeg har fået en hel masse nye ting. Ej, jeg kunne være sådan en havfrue. Jeg kunne godt bruge muligheden for at sætte nogle prints som favoritter, sådan så man kan finde det igen og igen, ikke? Fordi der er efterhånden ret mange. Okay, det blev ikke særlig meget den farve. Hvad gør vi? Gør vi så det? Nej, så bliver den hvid. Okay. Men vent, jeg har jo ikke nogen krop, der passer til. Kan jeg overhovedet bruge dem her til noget? Ej, dem tror jeg, vi tager af. Muslingerne er mærkelige. Vi har ikke tid til at finde ud af dem i dag. Vi skal nok ikke bruge for mange af de der juleting, fordi jeg tror, folk er lidt trætte af at kigge på dem. Det kunne jeg godt forestille mig. Jeg købte den her til Halloween. Den kunne jeg godt tænke mig at bruge. Jeg bruger halvdelen af tiden på at scrolle ned til det her mønster. Måske skulle jeg bare have gået efter noget simpelt. Sådan der. Ej, hvor er det fint. Det er mega flot. Har jeg nogen vanter? Eller sådan noget, der gør mine hænder pæne? Skal jeg have sådan en økse her? Lad mig lige se her. Ej, ja. Vi kunne godt. Men så skal det der blade, det skal altså også være lidt mere spændende at se på. Måske skal det bare være helt hvidt. Det er sikkert meget flot. Vi har ikke så meget tid tilbage. Skynd mig nu. Denne her, den er flot.
Så turkis og hvid og turkis. Hvilken en? Den der. Og hvid. Ja. Så nu har jeg jo faktisk et færdigt outfit, jeg godt kunne bruge. Så skal vi bare tænke over, om jeg skal have en anden hårfarve og en anden frisyr og sådan noget, men vi behøver ikke, fordi konkurrencen har ikke set det her før, vel? Er det nogle lidt... Nej, de var ikke så gode, dem der. Nu er jeg lidt stuck, fordi jeg skal jo finde... Wow. Hold op. Jeg skal finde nogle flotte øjne, der passer til. Og den er lidt svær. Det kan godt tage lang tid. Og jeg har kun 1,5 minut tilbage. Nej. Du er flot. Eller sådan ikke vildt flot, vel? Hvad med den her? Ej, den er også lidt cute. Den er faktisk præcis samme farve. Men den her er lidt flottere, synes jeg. Okay, jeg ser lige, om jeg skal have en anden hårfarve. Det kunne være denne her. Den passer vildt godt til. Men så tror jeg til gengæld også, vi skal have en lidt mindre frisyre. Den der, den er sådan ret meget all over the place. Og det er... Jeg har næsten ikke noget tid tilbage. Det her er flot. Det er sikkert meget godt. Skal vi sige, vi er færdige? Det kunne vi sikkert godt. Måske et par vinger. Har jeg nogle vinger, der er gode til? Ej, det er en forkert farve. Den skal vi skynde os her væk. Jeg har ikke de gode vinger. Der er alle de dårlige. Ingen af de gode. Der! Vi skal dem fjernet. Sådan. Så synes jeg, vi melder os klar. Klar til konkurrence og alt det der. Jeg har min yndlingsfarve. Det ser mega godt ud. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal Universe Pageant. Det er en skønhedskonkurrence. Aftenens tema er din yndlingsfarve. Glimrende. Hvorfor har hun kun hår? Det er uhyggeligt. Oj, man kan bestemt godt se, hvad mange af dems yndlingsfarve er. Okay, hun har valgt hvid. Af alle farver, man kunne vælge. Jeg synes ikke rigtigt, vi kan sige, at hvid er en farve. Det er en ufarve, ikke? Jeg kan godt lide hvid. Men jeg ved ikke, om jeg synes, det er en farve. Tror du på at give folk ekstra chancer? Har du nogensinde givet en ekstra chance til en person, og hvad skete der? Jeg ved ikke, om hun har lyst til at svare. Hun står bare der med sin vifte. Det er faktisk vildt nok, den kan slå sammen. Hun gør alt muligt med den. Hun kan tricks. What? Det er nice nok. Nu fortrød jeg måske lidt, at jeg ikke købte den. Nå, men hun havde ikke noget at sige. Hun skal i hvert fald ikke give nogen ekstra chancer. Leas yndlingsfarve må være lilla. Ej. Den skulle jeg da også have valgt. Eller hvad? Lilla er også bare en vild flot farve. Nå, folk har ikke tænkt sig at svare på de her spørgsmål, så vi kan lige så godt komme videre til catwalken. Sådan der. Jeg er først på catwalken. Nej, to. Nummer to på catwalken. Okay, jeg kan ikke lide at være først, men jeg har det fint med at være nummer to. Så er det tid til at stemme. Og vi skal finde... Jeg kan helt vildt godt lide hende her. Hende skal vi stemme på. Ej, den her er også flot. Men hun har flere farver, og det ved jeg ikke helt, om jeg er til. Jeg kan ikke stemme på dine regnbuefarver. Du havde en opgave, det var at vælge en farve. Det kunne du ikke. Du formåede det ikke. Vi stemmer på grøn, fordi hun er super grøn. Og så stemmer vi også på grøn her, fordi hun er også super grøn. Men er det her lilla? Ej, jeg troede, hun var hvid. Hvis jeg havde vidst, at hun var lilla, så ville jeg nok have stemt på hende. Ej, man. På tredjepladsen, der kommer Miss Divine Moon. Det var hende, jeg stemte på, som er rød. På anden pladsen, der kommer Miss Mia. Og jeg er glad for, hun vandt alligevel. Selvom at hun ikke lige fik min stemme. Og på første pladsen, der kommer Miss LA. Kan folk ikke lide min yndlingsfarve, eller hvad? Hvorfor kan de ikke lide min yndlingsfarve? Jeg synes, den var flot. Okay, måske ikke verdens bedste outfit, men jeg synes, den var flot. Det næste tema, vi skal prøve at klæde os ud efter, det er sporty. Jeg håber, jeg kan være lidt sporty i dag, for jeg kan åbenbart ikke finde ud af at være min yndlingsfarve. Nå, hvad skal vi vælge? Har vi fået flere sporty ting siden sidst? Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg vil sige. Jeg synes ikke rigtigt, juletingene er så sporty. Altså, folk plejer jo bare at være sådan nogle cheerleaders og sådan noget, som måske jeg bare skulle lade være med at tage alle mine flotte ting på, som jeg har brugt lang tid på at tjene til at købe, og jeg ved ikke hvad. Så måske skulle jeg bare finde sådan en cheerleader outfit. Er der noget, der hedder skole? Der er noget, der hedder skole. Det kunne jo godt være noget med cheerleader også. Eller også så er det bare kun skoleuniformer. Vi kunne selvfølgelig også bare vælge sporty. God idé! Super god idé. Så kan vi vælge en julecheerleader, eller... Det er meget nice. Ej, jeg skulle have sådan en basketball eller sådan noget, ikke? Jeg tror, jeg skal scrolle et godt stykke ned, for jeg vil ikke risikere at vælge noget, som alle andre også vælger. Okay, der er ikke så meget at scrolle ned i, så den kan vi nok godt droppe. Jeg tror, jeg tager den der. Det er en god cheerleader.
Jeg plejer ikke at være en cheerleader, men det er vi i dag. Fordi jeg plejer heller ikke at vinde. Ikke så meget mere i hvert fald. Så tager vi noget ganske almindeligt lyst hår. Blond. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, det var sådan en gang, at jeg altid vandt. Og det gør jeg bare aldrig mere. Er jeg blevet dårligere? Har folk fået bedre smag? Dårligere smag? Jeg ved det ikke. Er det fordi, jeg ikke følger Royal High Trendsene? Det kunne også godt være. Der er også noget for eksempel som, at man ikke må bruge prints, og man må ikke få et ansigt på. Hvad med det her ansigt? Det kunne da være ret cool. Eller det her. Det her er skoleagtigt. Det der, det skal jeg have. Det er mit ansigt. Og så fjerner jeg lige mit pandehår. Jeg tror, jeg skal have noget andet. Noget lidt mere sejt, ikke? Er der noget sejt? Jeg kan ikke så godt lide den her frisyre, faktisk. Den er lidt flad oven på hovedet, og det synes jeg bare, mange af dem er. Så er man bare nødt til at have noget mere puffy pandehår. Det der, det er glimrende. Eller det der, det er grimt alt sammen. Det bliver det der. Det ser vildt mærkeligt ud, når resten af hendes hår er så kort jo. Jeg vil slet ikke have den frisyre. Vi finder en anden frisyre. En, som er lidt større og fylder lidt mere. Den her, den er altid god. Den er også sådan lidt cheerleader-agtig, ikke? Det der, det er meget nice. Så har jeg klistermærker i ansigtet og cheerleader-tøj på. Er jeg bare herre sport endnu? Eller skal jeg også have en badering på? Et par rulleskøjter? Det har jeg ikke. Maracas! Det kunne vi godt. Vi skal have maracas på. Hvorfor larmer de? Kan de ikke tige stille? Jeg står jo ikke og ryster med dem, så de burde ikke sige noget. Irriterende. Hvad med sådan en rødt bånd her? Nej. Ej, den er ikke god. Den er altså ikke så cheerleader-agtig, vel? Jeg kunne tage et skateboard under armen. Ej, det er mærkeligt. Ved I hvad? Jeg tror simpelthen, at det her, det skal være mit cheerleader-outfit. Måske med et par røde briller, fordi det var også lidt sejt, ikke? Ja, det er det. Ej, jeg fjerner maracasene, fordi det kom jeg til. Sådan. 3 minutter tilbage. Næsten 4. Jeg er klar. Jeg er klar til at vinde, du. Så er det altså tid til at finde ud af, hvem der skal vinde endnu en gang. Nu synes jeg, andre de ser meget mere sport ud end mig. Hvorfor er der ikke så mange cheerleaders? Nå jo, hvis man er cheerleader, så skal man selvfølgelig have de der cheerleader-ting, som jeg ikke har. Og hvorfor har jeg ikke det? Kunne man måske spørge? Det ved jeg ikke. Er det sådan nogen, man kan købe i butikken? Det mener jeg faktisk næsten, det er. Ja, jeg tror bare... dem tror jeg ikke, jeg har prioriteret. Jeg har købt nye ting i stedet for. Det burde jeg måske ikke have gjort. Jeg tror måske, jeg burde have købt det der cheerleader-pompommer, fordi det gør alle andre. Og hver gang, så vinder de. Og jeg stemmer på dem alle sammen. Alle dem med cheerleader-pompommer, de får simpelthen en stemme den her gang, fordi de har valgt at prioritere deres penge godt. Men der er også ham med den her hjelm på. Det kunne også godt fortjene en stemme. Og det her, det er noget mega sejt, sådan basketballtøj. Jeg har ikke en chance. Det kan jeg godt se på det hele. Ikke en chance overhovedet. Malu, står du og truer mig med et svær? Er det det, der sker lige nu? Mens jeg skal til at vinde en skønhedskonkurrence. Med klistermærker på tungen og i hele hovedet. Det er jo et super mærkeligt. Men jeg håber lidt, at det giver noget godt. Men jeg håber også lidt, Malu, at du flytter dine vinger, så folk kan se mig. Fordi hvis folk skal stemme på mig, mens du står med dine vinger foran, så bliver jeg træt. Det er da ellers bare et mega godt sted at starte, altså. Jeg skal finde dem med de pompommer der. Eller på den anden side, hende der hun vandt før, så måske skal hun ikke rigtig vinde igen. Og så tager vi ham der med hjelmen i stedet for. Og så tager vi Ella og hende her. Jeg synes, der er rigtig mange gode, og jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg selv troede, jeg kunne et eller andet, når... Ja. Malu, folk kan ikke se mig. Du tager mit shine med dine kæmpe store vinger. Og du spyder et svær igennem min mave. Hvordan skal jeg så kunne vinde en skønhedskonkurrence? Det går slet ikke. På tredjepladsen, der kommer Miss Divine Moon. Hun vandt også i sidste runde. Men hun er altså ikke særlig sporty. Det synes jeg ikke. På andenpladsen, der kommer Miss... Vandt hun ikke også i sidste runde? Nej, det gjorde hun ikke. Det er Julianne T. Og på førstepladsen, der kommer Ella. Sådan. Jeg sagde jo, det godt kunne betale sig med de pompommer der. Jeg sagde jo, det ikke kunne betale sig med klistermærker i munden. Lad være med det, det er også giftigt. Det næste tema, det er et af mine yndlingstemaer. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er Royal Slumber Party. Og det betyder pyjamas party. Men det er et royalt pyjamas party. Og ved I hvad? Jeg har fået en krone siden sidst. Så nu skal jeg da helt sikkert lige tage en krone på.
Prøv lige at se, jeg skal finde den her, ikke? Den skal jeg have på til pyjamas party. Det skal jeg. Men hvilken farve skal den være? Skal vi være lilla i dag? Føler lidt, eller for sådan lidt lyserød lilla pyjamas party. Det kunne være lidt cute. Ja, se lige den der, ikke? Den er så god. Hvad skal vi ellers have på? Vi skal ikke have det der ansigt på. Vi skal af med klistermærkerne. De er møg grimme. Så kan vi putte lyserøde øjne på. Hvordan ser man ud, hvis man er royal? Sådan der. Ej, ikke helt måske. Det der, det er mig indtil videre. Jeg kan ikke lige se noget fra solbrillerne, så vi er lige nødt til at stole på min intuition, der siger, at det der, det er et fint ansigt. Glimrende. Ja, det vender vi tilbage til. Vi skal lige have nogle af de andre ting på først, ikke? Hvad med sådan noget som det her? Vil det ikke være noget, man havde på til sådan et fint, royalt pyjamas party? Det føler jeg. Og så kunne vi lave blå blonder. Eller nej, vent, det var lilla, vi kørte med, ikke? Noget, der passer flot og godt. Det der måske. Okay, vi skal lige have et par sko på. Hvad har man på til et pyjamas party? Altså, jeg er ligeglad. Vi har høje hæle på. Eller, de her, de er så ikke så høje. De er fine. De er ganske glimrende. Men vi skal have hvide ben. Vi kan ikke have for mange farver. Wow, det var svært at sige. Og det der, det er cute. Ej, det er lidt cute, ja. Og så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal gøre med kjole og sådan noget. Vi skal i hvert fald have en bluse på. Har vi noget, der er lidt pyjamas party-agtigt? Åh, ja. Det kunne være hvad som helst. Denne her måske? Ej, jo. Måske. Den er lidt nuttet nemlig. Ja, vi kunne godt. Men hvad så med nederdelen? Den her med snifnukkene, hvor man ikke kan se snifnukkene måske. Ej, det ser lidt sødt ud. Vi skal bare lige have lavet om på den lilla farve. Fordi det er ikke helt den rigtige lilla i forhold til, hvad vi bruger her. Ej, det er sødt det her. Det er virkelig cute. Jeg tror, jeg vil have nogle vanter på. Eller ikke vanter, men nogle fingre, som ikke er Lego-fingre. Jeg er ikke så vild med det. Det kunne godt være, at vi bare skulle have de der hvide handsker, jeg plejer at bruge. Sådan der. Ej, de er gode til. De er flotte. Og vi har masser af tid tilbage. Vi har 5 minutter tilbage. Er der noget andet, vi skal have på? Ej, jeg tror, outfittet, det er sådan rimelig meget on point. Måske et par daisy øreringe. Så skal vi bare finde noget ordentligt hår, som ikke konflikter med min flotte krone. Hvad kunne det være for noget? Måske sådan noget her. Det er lidt sødt med de her rottehaler. Og pandehåret går super godt til, faktisk. Det her ansigt, det er herroyalt. Eller det her, men jeg synes bare ikke helt, det er cute nok måske. Jeg ved ikke. Men det ser bare vildt royalt ud. Men det ser også bare sådan lidt for fint ud. Jeg har lyst til at se lidt mere cute ud. Det her, det er også sådan lidt royalt, men uden at være for fint. Men der er ikke så meget lyserød eller lilla over det til gengæld. Ja, det her, det er også lidt sødt. Ej, prøv lige at se det her. Der er lilla øjne med. Ej, jeg synes, det her, det skal være mit outfit. Det er herregodt. Så er afgørelsens time kommet. Wow. Folk har nogle flotte outfits. Men mit, det er også godt den her gang. Så jeg synes, det er okay. Ej, det går jo slet ikke godt, når jeg skulle stå der og vifte med armene. Fordi den her, den fulgte jo ikke med. Og min nederdel følger heller ikke rigtig med mine ben. Men ved I hvad, jeg ser også bare bedst ud, når jeg står stille. Og det gør jeg lige om lidt. Og det er der skal stemmes på mig, når jeg står stille. Så det er okay. Så er det tid til at stemme. Og der er en, jeg til at starte med ved, at jeg godt vil stemme på. Det er Elias, fordi det her, det ligner jo en pyjamas. Og han har også en krone på. Så der er fuld plade her, ikke? Der skal helt sikkert stemmes. Så overvejer jeg også lidt Ella, fordi jeg synes, at hendes top ligner sådan en pyjamas top. Lad os lige se. Ja, det tror jeg gør. Og så Margo her, fordi det her, det kunne også godt ligne lidt sådan noget nattøj. Især denne her, den ligner lidt sådan Jasmine fra Aladdin. Ja, hun får en stemme. Så er det tid til at se, hvem der vinder. På tredje pladsen, der kommer Miss Divine Moon igen. Men har hun ikke vundet sådan 3 tredjepladser eller sådan noget? Det føler jeg lidt. Nå, på anden pladsen, der kommer Julianne T. igen. Det var også hende i sidste runde, var det ikke? Sidder den fast? På førstepladsen. Sådan. Det lykkedes for at vinde noget for en gang skyld. Og den matcher endda næsten mit outfit. Ej, hvor godt. Hvor godt. Det er jeg simpelthen så glad for, fordi jeg var lige ved at miste modet. Og jeg synes faktisk, jeg har lavet et godt outfit den her gang.
Jeg kan godt forstå, at jeg ikke vandt de andre, men jeg synes faktisk, den her gang, der gik det faktisk super godt. Men det var altså den her omgang Sunset Island, så tusind tak, fordi du har set med. Det har været mega hyggeligt. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere, så husk at smide videoen et like, skriv gerne en kommentar, og så vil du ellers have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Hej!